sammen. Vi er i fuld gang med at skyde vores helt nye billeder, som I får at se på vores website, på Facebook og vores singleudgivelser. Og billboards på Times Square. Wembley Stadium. Ja. Det glæder mig til. Ja, det er jo helt, det er jo lidt en ny side af os selv, eller som hele tiden har været der, men som vi nu bare, nu tager vi den lidt en anden vej. Mm. Og det gør vi også lidt med vores musik, som vi er i fuld gang med, og som også bliver lidt noget andet. Der, ja, kommer, lidt, der kommer lidt mere tempo på. Mm. Vi går blandt andet fra dansk til engelsk. Ja. Det mere indadvendte til det mere udadvendte, fart over felt. Fra vinter og dreng. Vinter til sommer. Ja, fra vinter til sommer. Ja, det bliver fedt. Vi håber, I kan lide.